Nu skal vi over til en lidt mere støjsvag fortælse, selvom det er lyd, det handler om. Ishøj Musikskoles guitargruppe indspillede i tirsdags en række numre til en CD. Optagelserne foregik i samarbejde med TV Ishøj, og vi bringer nu nogle af numrene samt en snak med gruppens dirigent og en af musikerne. Stille i kirken var der før. Musikerne er gået ud og holde pause. Hvad er det, I er i gang med? Altså, vi er i gang med at optage en CD, som dels, altså, det er sådan et projekt, vi er i gang med. CD'en er sådan en del af det, og det er sådan en gulerod for eleverne at spille hen imod den her optagelse. Og gøre det så rigtigt som muligt. Det er sådan den ene del af det. Så der er sådan den der gulerod i det. Og så dels så, det vi så spiller, det er mine arrangementer af nogle forskellige stykker, som jeg vil prøve at se, om jeg kan få udgivet i bogform. Og så skal du lige fortælle mig, hvem er vi? Ja, vi er Ishøj Guitargruppe, som holder til på musikskolen. Og sådan som vi spiller i dag, der er vi 13. Vi er faktisk to guitarhold, som er slået sammen. Et sådan let øvet hold og et øvet hold. Folk, som har spillet i en 5-6 år. Og vi spiller så alle sammen, og også lidt hver for sig, til det her projekt. Og nu siger du så øvet og lidt øvet, og du siger en 5-6 år. Hvornår er man så rigtig god? Er det sådan, når man har spillet i 25 år? Jamen det er jo, altså, når jeg siger 5-6 år, så er det også bare, altså det er egentlig også bare nogle tal, altså, fordi det indtræffer på mange, altså på vidt forskellige tidspunkter. Der er nogen, der spiller i 2 år, og faktisk er på det, man kalder videregående stadie, altså hvor de kan spille en masse ting og meget selvstændigt. Og der er nogen, der spiller i rigtig mange år, uden rigtig at komme specielt meget videre. Men det vigtigste er, at man trives med det niveau, man nu er på, at man har det godt. Du er den, der dirigerer dem. Du er formentlig også den, der underviser dem. Hvordan vurderer du, hvornår de er gode nok? Jamen altså, det er... Altså, jo hurtigere, jo bedre, altså ind på sammenspilsholdene. Det er devisen, altså jo mere sammenspil, jo bedre. Fordi at sammenspil i sig selv modner som musiker. Men der skal være sådan en vekselvirkning imellem soloundervisning, altså hvor man sidder alene med mig eller med nogle andre elever, og så det store sammenspilshold, hvor der ikke er så meget tid til den enkelte, men hvor hjemmearbejdet skal være gjort, og så spiller man sig sammen og skærper øret. Ikke? Det at være god, det er mange forskellige ting, og det indtræffer på forskellige tidspunkter. Men altså, nogle af eleverne siger til, nu skal du på sammenspilshold, fordi det er godt for dig. Og så vokser de med opgaven, ikke? Og andre er så allerede dygtige, når de starter der. Så det er sådan lidt forskelligt. Hvordan kommer du i tanke om, at der skulle laves en CD? Jamen det var sådan, jeg går og pusler med mange forskellige idéer. Og da det først rigtig begyndte at fungere med de her sammenspilshold her i Ishøj, så er der ligesom også grobund for at lave nogle flere ting. Så vi tager på ture sammen, og så tænker jeg, nu må der ske noget exceptionelt. Så tænker jeg, nu måtte vi lave en CD. Og jeg har så gået og arrangeret de der stykker i meget lang tid, og tænkte, at det kunne være en god idé for at få dem udgivet på et forlag, og så kunne lægge en CD med, for at forlæggerne kan høre, hvordan det lyder, det man spiller. Så. Det er både godt for det ene og det andet, håber jeg. Nu er der jo et stykke tid til at se, at den kommer, fordi nu bliver den optaget, og derefter skal den så nedmixes, eller lyden skal nedmixes, og så skal det overspilles på en CD'er. Hvad så? Skal den så mangfoldiggøres, foræres væk, eller sælges, eller skal vi se den ude i forretningerne? Nej, det bliver nok ikke noget med forretningerne, tror jeg. Det har jeg ikke rigtig, jeg har faktisk ikke rigtig overblik over, det må jeg indrømme. Altså, den skal,
den skal nok foræres væk til eleverne i hvert fald. Og så tror jeg, at jeg skal prøve at se, om jeg kan få solgt nogen ved forskellige lejligheder. Og det vi så tjener, det må så tilfælde guitargruppen. Hvad ved jeg, til t-shirts eller ture eller et eller andet, ikke? Altså, sådan så det. Der kommer lidt økonomi i det, altså. Det kunne være sjovt. Men altså, jeg har ikke sådan gjort mig helt klart endnu. Når man nu som dig har med så mange unge mennesker at gøre, der spiller, render du så ind i nogen, som du tænker, aha, her er en kommende Sagovia? Nu skal man passe på at tage for store ord i munden. Men altså, Sagovia, det... nej, ikke det har jeg ikke oplevet endnu, men jeg oplever ofte talenter. Altså, både når man starter med en elev, en begynder elev, man kan se, at eleven har meget nemt ved det, og man tænker, at den elev kan blive meget god, hvis han eller hun øver så meget. Men også når man er i forløbet, at lige pludselig så rykker eleven, så øver de så meget, og så sker der mange ting. Ikke? Så jeg synes, jeg har mange talenter, også her i dag. Og jeg synes egentlig, det er befriende, at man kan have et forskelligartet forhold til musik. Altså, det er ikke alle sammen, det er faktisk ikke særlig mange, som har lyst til at gå konservatorievejen, eller altså blive professionel musiker. Men alligevel bare det, at de har lyst til at dygtiggøre sig og bruge musikken i hverdagen, det synes jeg er meget fedt. Altså. Og jo flere, der gerne vil blive professionel musiker, jo bedre er det jo også, ikke? Men begge ting er virkelig gode. Har I prøvet at spille sammen med større klassiske orkestre, altså symfoniorkestre? Nej, det har vi ikke prøvet. Det har vi ikke. Vi er ikke så gamle i den her konstellation endnu, så vi prøver sådan en... Altså alle de ting, vi prøver, dem prøver vi egentlig for første gang, kan man sige. Men vil der være en mulighed? Nu tænker jeg på Københavns Ungdoms Symfoniorkester eller sådan noget den stil der. Vil der være en mulighed for det? Ja, altså guitar er jo ikke sådan det mest orkester egnede instrument. Altså der er jo ikke guitar i symfoniorkestrene for eksempel. Og det eneste lejlighed, hvor guitaren bliver luftet af, det er, når der er en solokoncert for guitar og orkester. Men altså, man kunne godt tænke sig et projekt med, altså, i musikskoleregi, hvor guitargruppen her spillede sammen med nogle af musikskolens orkestre i øvrigt. Altså, det kunne være et projekt, som kunne være sjovt. Nu tænker jeg også på, at indimellem er der nogen, der tør tage nogle skridt ud i den musiske verden og i nogle sammenhæng, som vi jo overhovedet ikke er vant til. Og det viser sig, at den holder meget godt, og der kunne man måske forestille sig, at det her var noget nyt. Ja, altså, jeg ved heller ikke, hvor det ender, kan man sige. Altså, jeg får en eller anden idé næste år, eller om et halvt år, eller i morgen, og så prøver jeg at arbejde på at få det gennemført. Altså, og jeg har mødt meget stor velvilje, altså, fra alle sider. Altså, det... Så jo, altså, alt er muligt, vil jeg sige. Helt sikkert. Det er godt. Thank you.
Annette Hansen, hvad betyder det for dig at få en chance til at spille med i et orkester, hvor der så også nu bliver optaget om en sådan en prøve-CD? Jeg synes, det er meget spændende, og jeg synes, man lærer meget af det. Jeg synes, inden for det sidste stykke tid, der har jeg taget mig mere sammen, fordi at jeg har vidst, at vi havde det liggende foran os. Ikke? Så det er noget godt at se frem til. Nu siger du, tager dig sammen. Nu kommer jeg til at tænke tilbage, da jeg i sin tid gik til klaverundervisning. Det var sådan noget meget langhåret, klassisk noget, og så, men det var lidt kedeligt, og man pjekkede fra det. Har du også haft det sådan? Nej, ikke at jeg har synes det har, altså jeg har ikke haft behov for at pjekke fra det, men der er perioder, hvor man bare ikke har lyst, synes jeg. Og hvor der er andre ting, der er mere spændende. Men så synes jeg netop, at det er en god idé, at man har et formål med det. Hvor lang tid har du spillet? Jeg har spillet i 2 år, må det være nu. Hvad greb dig i det? Hvorfor kom du overhovedet i gang med det? Altså, lige siden jeg var lille, har jeg godt ville spille på guitar. Men så har der været nogle forhindringer, så jeg ikke er kommet til at spille det. Jeg kunne ikke komme ind, der var venteliste. Så jeg begyndte at spille noget andet. Mange gange er sådan noget arveligt. Har dine forældre, din familie, har de spillet også? Nej, det har de ikke. Så det er dig, der underholder dig hjemme? Ja, min søster har spillet på blokfløjt i 2 år. Men mine forældre, de har slet ikke noget sådan gener for det. Når man nu skal øve sig, ikke, så er det jo formentlig i starten utrolig svært ved at få de lyde, gitaren kan give fra sig. Til også at lyde som musik. Er der meget enerumsarbejde i det? Hvad mener du? Jeg mener, at det her tid at øve sig, altså simpelthen få det ud af det, man gerne vil. Øve skalaer, eller hvad det nu hedder. Om det er svært, eller om... Nej, om man sidder, man der sidder meget for sig selv inde på sit værelse og lukker døren, så andre ikke skal høre det. Jo, det synes jeg. Jeg synes, jeg kan godt lide at være alene om det, fordi at... Altså, kan jeg fordybe mig ordentligt i det? Hvad vil du bruge musikken til? Det ved jeg ikke overhovedet. Du har ikke en drøm om konservatoriet eller sådan noget? En meget svag drøm, men jeg har slet ikke, altså jeg er ikke så målrettet endnu overhovedet. Men jeg kunne godt tænke mig at blive mere professionel, eller jeg kunne godt tænke mig at altså, blive dygtigere. Men det kræver tid, og det kræver virkelig interesse. Nu fortalte Carsten før, at det at spille sammen, det var en meget vigtig side af det. Har du det også sådan? Jo, jeg synes, det er meget vigtigt. Men ja, det er alt efter, hvad man vil, synes jeg. Så jeg kan godt lide at spille sammen, og jeg synes, det giver meget, meget træning. Men der er jo også nogen, der ligesom er født til solo, synes jeg, man kan fornemme. Jeg ved ikke med guitar, men sådan. Har du det sådan, at der er nogle af dine kammerater, du kan sidde og øve dig med derhjemme? Nej, ikke rigtigt. Jeg har mange musikervenner, men det... Jeg føler mig ikke så dygtig endnu, at jeg kan sådan sidde og øve andre ting med dem. Du skal have din lærer i nærheden. Ja, jeg skal have de ting, som vi laver. Det kan jeg godt lide at koncentrere mig om indtil videre. Prøv at lave den der kan se.